Hej og velkommen tilbage til Silje og Masses video. Mad lavet om til slik. En gang lækker sushi, burger. Hvad skal vi starte med? Den der. Hvad? Så er der pizza! Og jeg smager. Tada! Tag en lille en, for man kan næsten ikke tygge over. Mine damer og herrer, det kan ikke blive meget værre. Jeg har kun én ting at sige. Tak for mad.